Live musik. Vi hører det, jeg lige sagde. Ja, ja. Det tror jeg ikke, der vil have. Er det forhold? Ja. Vi lander herom, jeg har en idé. Holland. Det er ingen Holland. Super, du vil ramme jorden. Ej. Er det en mand, der står derude? Ja, der. Okay. Hold an. Er det barnet her? Days on. Jeg har nogle mags. Jeg lægger dem ind i chopperen. Jeg giver dig bare 4, som du væk tog 4. Nej. Nej, jeg tror, du tog meget skine. Ej, begge to M4'er. Ja, jeg har. Nå, så er jeg den eneste, der gik med skar. Men du har laser på den, ikke? På den her? Ja. Jeg kan ikke se dit magasiner. Jeg kan ikke se din laser. Nå, jeg har lige tændt den. Jeg kan sgu ikke se magasinet til den her pistol her. Kan du ikke? Jo. Jeg må lige se. Det er på, når du skal... er du sikker på, at du kigger i gear? Yes. Kan du også godt se ved static maxene? Ja, der er en 30 stykker. Der er 20. Ja. Okay, lad os komme move on. Bare berømme med det. Jeg behøver ikke pistolen alligevel. Nej. Det er på, når jeg havde... Ja. Jeg kan heller ikke engang se en Max'en. Activate laser. Jeg har laser. Jeg har også. Jeg kan ikke se nogen i jeres. Vi kan heller ikke se din. Og vi kan heller ikke høre din gun. Jeg skyder heller ikke lige nu. Nej, der er en basen. Jeg har en Scar. Scar LCQCCCO. Tror du ikke silencer på? Nej. Det fik jeg da vide, det var da ikke nødvendigt. Hos pistolen. Okay. Jeg fik også lidt videre lige meget af det hele taget. Okay. Så skal jeg bare ikke skyde. Kan du se den civil der? Ja. Jeg tager ham. Er det en civil, der står derhen også? Ja. Og der hvor jeg peger nu, kan du se ham? Ja. Jeg ser ham. Skal vi begge to fire, eller hvad? Ja, på mit go. Jeg ligger også lige ned hurtigt. Jeg er klar. Du sigter lidt over, gør det? Det gør du. Det ligner det også ved mig, det at du gør. Okay. Go. Good job. Jeg har kun hørt den ene af jer skyde. Jeg har kun hørt Magnus skyde sit våben. Jamen, jeg tror, det er nogle af de der modvåben, der brænder det. Okay, civilian. Den civil, der står der. Der er civil der. Og en død... Jeg kan se en der omme bag bygningen, der rykker sig. Ja, jeg ser ham. Inde i bygningen også. Ja, inde i bygningerne. Der, over for siden af, de kommer derovre fra. Og jeg sigter nu. I see them. 1 o'clock. Yeah, okay. Come on, mother, stop. Ah. Oh. Injured. Injured. Are you hurt? Yeah, I'm hurt. Jeg tror, jeg kommer til at skyde dig i foden. Det er bare, når du lå lige min line of sight. Men det er meget godt med de her laser her. How to get neutralized. Ja, det kan jeg også godt lide. Fordi så også, hvis du står her i skud derovre, skud derovre, hvor for fanden. Ja. Jeg tror sgu, jeg har det sygt. Ja, shit. Ja, den er lidt mere intens, den her. Ja. Okay, nu... Okay, de ved, vi kommer så. Okay, stack up. Pas på. Du skød ham ud af ramme civilen. Løs mig noget. Klar det. Så ved jeg, du skød bare Preston. Jeg dækker vores ryg og sådan noget. Ja, vi får andre Preston.
shit, man! Oh. Oh, jeg respawned lige her. Ja, ja, du døde bare to gange. Det er fordi, jeg respawned uden. Jeg hider altså lige i body. Oh. Det er fordi, jeg bare respawned uden mit night vision på. Okay, jeg går på første etage. Okay, jeg har sagt til civil, I skal gå ned. Jeg går med, Chris. Tjekker lige trappen tilbage. Okay. Får jeg sige? Ja. Room clear. Har en idé til, hvad du skulle gøre med missionen. Room clear. Eller mig. Room clear. Du skal lave et waypoint for os, altså for gruppelitteren ved os. Til at gå hen til, man hedder, til en af de civile, hvor der står, man hedder, join and lead. Fordi så er join og civile vores team, og så er det os, der leder dem, og så skal vi have dem væk herfra. Det er bare et forslag. Der var en, der gik ned. Jamen, jeg vidste ikke, hvordan man brugte det at join and lead. Jeg har prøvet at få det til at virke før, men... Det er fordi, du skal have det til at gå lige på dem. Jeg henter chopperen. Bare stå op. Sæt jer til retter op på taget. Jeg henter chopperen. Okay? Det er jo dejligt på, hvis jeg skulle lige til at skyde dig. Ja, du kan se det på laseren. Nej, kan jeg ikke. Se min laser, man. Han kan ikke se vores laser. Vi kan ikke. Jeg ved ikke, om det er fordi, han tager våben på den anden box. Nej, det er de samme våben. Skaren, den var lidt længere nede. Han tog også fra MG-boksen, der vi havde. Det kan være... jeg ved ikke. Men... Der er nogle specielle våben i den. Okay, lige lave bodycam hurtigt. Så se. Ja, jeg henter chopperen imens. Okay, det var ham doktoren, der jeg kan til at skyde. Det var lidt noget lort. Det var vores primary target. Lad os gå op på taget, det ser ikke lige... Der var mange herude, mand. Så bare sæt jer ned op på taget, så kommer jeg. Vores chopper tog lidt skade, men det er fint. Skal vi gå op på taget, så kommer du hente os, eller hvad? Ja, ja. Det var op på taget. Og jeg tror kun, jeg brugte 2 magasiner. Eller 1,5. 1,5. Jeg brugte 2 magasiner. Hvad brugte jeg? Det kan jeg se. Eller jeg brugte ikke 2 magasiner, sorry. Men jeg brugte 0,5 magasin. Det var også brugt af mig og Prezi, vi skød på de samme ting. Det står bare lige der, hvor jeg finder det. Det skal du også sige noget. Hvordan jeg lander herovre. Okay, jeg har hoppet. Ja. Hvor var det sådan, så jeg ikke kan hoppe ind i den? Kan jeg bare skære meget? Ja, det er lidt. What the fuck? Der sad ikke nogen der, og så hoppede de bare ud på sæderne. Der sad ikke nogen... Det er fordi nemt, det er fordi vi skal ud. Der er skotte. Hvad? Ja, det synes man kan få bil op. Den skal jeg også. Ja. Ja, jeg har... Jeg er med i. Jeg får en mission, så jeg kom tilbage. Og dyk. Prøv at tænke på, hvad der kommer til at stå. Lige snart, hvordan vi døde i det der. Og det bliver sindssygt også benyttet, hvad det. Hvordan vi døde. Skal jeg bare slukke indtil, eller? Og så skal vi på spar for at lave flot. Bare for at være brændt, så skal vi ind i flyet op på toppen, og så... Ja. Lad os gå som rigtig. Like a boss. Og heroppe skal vi droppe vores våben. Det er sådan, vi siger bare, der er sådan nogle... Det er armor. Jeg sidder i mine granater, og det var bare pas på, at jeg ikke kaste. The fuck took you so long? Reporting! Reporting in, sir! Jo, så er der dance party. Okay, dance party. Jeg er med på det. Ej, jeg er død, så jeg kan ikke bruge min anime. Jeg kan godt.
Det var sjovt, hvis han var en dame. Injured. Ah ja. vi sidder bare. Oh. Ej, fjern det røg på mit andet ikke, mand. Vi sidder bare hernede. Dorrum, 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 dorrum. I træder på dig, Moni. Ej, Prissy, du sidder der og smiler. Vi skal da se ud, som om du smiler. Ej, ja. Ligner det også på min skærm. Nå, men inden vi afslutter den her del af missionen, så kig lige udenfor til lidt fireworks. Åh! Oh! Jeg sidder bare lige ned. Hva? Det er det rigtige spirit der. Træn. Missionen. Hvad er missionen før, mand? Gå nu for helvede. Jeg går bare som boss. Du fylder af helvede til. Okay. Kig ned af airfieldet den vej. Jeg kigger bare til jeres night vision af, så ser det federe ud. Okay. Det er lige det, jeg var afslutte missionen her med. Det er meget fedt, den der røde lampe, der... Så kan vi bare se hinanden, så... Der er lige A-10's, der Air Force, lige vil vise os. Ja, men der er også Brilliant, så. Ja, det var det. Nå, skal vi lave det der John Indy? To sekunder. Men nu kom, nu ser vi bare, nu bliver I hentet af sådan en VIP. To sekunder. Bil. Så er lys. Nu bliver I hentet af sådan en VIP. Vent lige, jeg skal lige spawn bilen. Hvor er det fantastisk? Okay, yeah. Fuck, er det dernede, mand? Hold on, hold on. Hvad snakker du om? Der er bare lampe i lige øjne, mand. Ej, det ser meget fedt ud. Av, min øjne. Tjener jo kassen, dem er så.